Ja, det må gerne gå lidt hurtigt, det der. Ja. Simon, hvad er det her for noget? Det her det er simpelthen noget af det dårligste, jeg nogensinde har set. Og jeg har været her en del år. Hvad bruger du din tid på? Hvad har du lavet i hele eksamensperioden? Det er for dårligt. Du får 0,2. Du må gerne gå nu. Okay. Så er det baby. Brother? Ja, det baby. Hello? Simon, what's good? Er det DJ Khaled? Do me a favor. Please, do me the biggest favor. Matter of fact, do yourself the biggest favor. Call Henny, August, my house. We're gonna celebrate life. Success. And our blessings. Hallo, hvad er det du snakker om? Vi har lige fået 0,2, altså. Bror, jeg har også fået 0,2. Om du får 12, 02 eller 10, er det ikke det, der gør dig lykkelig. Om du får 12, 02 eller 10, så kan du stadig nå at blive full breed. Hele mit liv har jeg troet, at den eneste måde at få succes på, det er ved at få den rigtige karakter. Men jeg fandt hurtigt ud af, at livet var meget mere end bare et tal. Nu står jeg her, og jeg har ikke set mig tilbage lige siden. Så hold ud. Altid. Jeg havde kun en ambition. Jeg skulle ramme skræs, tjene en hel million. Det skulle ske snart, jeg skulle være smart. Bror man, jeg skulle bare have Charlie en far. Gå fra den jolle til jagt. Gå fra den mio til den milliard. På lektion jeg så, standardet lå 0,2 i snit, jeg min første. Der var pres derhjemme, der er stress i skolen. Rektor ringer, tager ikke telefon. Der er pres i dans, der er stress i spansk. Una cerveza favor. Der er pres derhjemme, der er stress i skolen. Rektor ringer, tager ikke telefon. Der er pres her omkring, der er stress her omkring. Håber min pris holder ud. Holder ud. Om du får 12, 02 eller 10, er det ikke det, der gør dig lykkelig. Om du får 12, 02 eller 10, så kan du stadig nå at blive full breed. Full breed. Ja, full breed. Full breed. Så stadig nå at blive full breed. Full breed. Full breed. Stadig nå at blive full breed. Du er altid bedst, ja, altid. Verden er for dine fødder. Mit liv blev vandt på en sekund. På en sekund. Men nu har jeg forstået, at man ikke skal have god karakter for at blive til noget. Nu er det fuld fart på. Ned på Barrasso, bestil en gelato. Sammen med Vardo. Tranquilo, habibi, vi har det jo godt nu. Fuck cosinus. Fuck sinus. Fuck det der. Fuck matematik. Fuck alt det der pis. Hele livet der har du fået at vide, du skal have den rigtige karakter. Ved du da, der er kun én karakter, der tæller. Og den karakter, der selv vælger at være. Om du får 12, 02 eller 10, er det ikke det, der gør dig lykkelig. Om du får 12, 02 eller 10, så kan du stadig nå at blive full breed. Full breed. Ja, full breed. Full breed. Så stadig nå at blive full breed. Full breed. Full breed. Stadig nå at blive full breed. Du er altid bedst, ja, full breed. Hvad fanden sker der her? Oscar, jeg sagde til dig, jeg gider ikke at være en del af det her pis. Du har kimet mig ned i 4 dage nu. Og jeg sagde, hvad er alt det her? Jeg sagde, at det her sted skal ikke have noget at gøre med jeres overhøje lortevideoer. Altså, hvad er det, der foregår? Altså, er det ikke dit hus eller noget? Undskyld, hvad? Der er sket en kæmpe misforståelse her. Jeg troede... En misforståelse? Jamen, jeg troede... Altså, Oscar, hvad fuck? Prøv, vi finder ud af gang i, mand.